Hver gang vi forholder os til mad på den ene eller den anden måde, om vi fornægter eller om vi indtager, så er det udtryk for vores selvopfattelse og den måde, vi er i verden. Welcome to Bistro in Vitro. Udstillingen Eat Me på Trapholt tager udgangspunkt i nutidskunsten og nutidsdesignet, det eksperimenterende design. Der er 7 emner, der går igen, som bliver bearbejdet af kunstnere og designere. Udstillingen Eat Me anskueliggør for alle, at selv den mindste handling fra en lille madpakke til det store festmåltid er en kompleks handling, som indbefatter en masse forskellige emner, hvor vi både berører natur, kultur og vores identitet. Helt til hvis vi spiser et æg for eksempel, så har vi gjort et sundhedsvalg omkring vores kolesteroltal. Vi har gjort et valg omkring, om hvorvidt det er økologisk. Vi har gjort et valg omkring, hvor vi har købt det. Vi har gjort et valg omkring, hvem vi spiser det sammen med, hvordan vi spiser det. Det er som om, at mad i dag er blevet en slags supermetafor for hele vores liv. Og det er også det, man kan se, at mange kunstnere peger ind på de her forskellige emner i udstillingen. Men det kan være til tider, at vi glemmer mangfoldigheden i debatten, at vi borer os ned i et enkelt argument og glemmer kompleksiteten. Og det kan den her udstilling klargøre. Først og fremmest skal man komme på Trapholt og se Eat Me for at få en sanselig oplevelse af æstetiske, fantastiske værker. For det andet, så kan man få en større selvindsigt, få en fornemmelse for den kompleksitet, der er omkring mad, og hvor man selv står. Man kan også få en større samfundsindsigt i forhold til alle de beslutninger, der bliver taget omkring mad. Centralt i udstillingen er Taste Me, en guided smagsoplevelse. Og det er et forløb, hvor man på 20 minutter kommer igennem et længere smagsforløb, hvor man blandt andet vil komme til at prøve at spise med gigant bestik. Man vil finde ud af, om ens smag er afhængig af, hvilken lyd der kan være i et rum. Det kan også godt være, at farven på madvarer har betydning for, om man kan afkode, hvad det egentlig smager af. Og så er der hele spørgsmålet om, hvad er fremtidens mad? Tør man spise en græshoppe eller en melon? Den stol, vi sidder på, er med til at skabe den oplevelse, vi har af måltidet. Sidder vi på en lille hård pindestol, eller sidder vi i en stor, fed, polstret stol? Stolen er med til at signalere, hvilken type måltid er vi i gang med. Stolen er også med til at skabe oplevelsen. Hvis den har et rut stof, så vil den faktisk få maden til at smage anderledes, end hvis den er blød og lækker. Rigtig mange kunstnere har kommentarer til vores forbrug og forbrugskultur, som går igen. Eksempelvis Ellie Harrison med værket Eat 22, hvor hun igennem et helt år har fotograferet sig selv hver eneste gang, hun indtog noget som helst i sin mund. Og så har hun sammensat 1600 fotografier til en lang stop motion, hvor hendes mund er centrum for, at maden bare vælter ind i hende. Eller Thomas Rentmeister, der har en indkøbskur placeret i et kæmpe sukkerbjerg, som kommenterer på vores forbrug og lyst, men også hvordan det nærmest er kvalt ind i alt det her sukker. Vi har kommentarer til McDonald's, der går igen hos Studio Swamp, som har bemærket, at på McDonald's er man begyndt at have sådan en sundhedskultur med gulerødder og sunde salater, hvor de så har udviklet et fitnessapparat, hvor man gennem en tykke maskine med det her apparat kan forbruge en burgers værdi, som er på 7 timers tykning. Eller vores egen danske Superflex, som har lavet flottet McDonald's, hvor de har lavet sådan en nærmest under
overgangsfilm, hvor en hel McDonald's bliver oversvømmet, som om at det er syndfloden, der rammer os. Mad og kultur er dybt forbundet. Det handler om, hvad vi putter på tallerkenen, men også om, hvordan vi spiser. Og et værk af Rose Eken hedder simpelthen Frokosten. Og her kan vi se den helt typiske danske påskefrokost med snaps og sild og det hele, men lavet i keramik. Den danske kunstner Anja Franke arbejder med måltidet i forhold til hendes projekt Waste Time, hvor hun tager hvidt porcelæn, som vi smider ud og ikke vil have mere, og danner en situation, hvor man drikker te eller spiser måltider sammen omkring porcelænet, og efterfølgende vasker det op og beklæder det med et doodle-mønster, hvor hun diskuterer, hvad er tid og hvad er spild. Og inspireret af de her kunstnere, kan man begynde at tænke over, hvordan vores egne måltider er skruet sammen. Kunne vi skære den på en helt anden måde? Kunne vi tænke i, at vi laver et måltid, hvor alting er hvidt, for eksempel? Det vil skabe en helt anden præmis for, hvordan måltidet er skruet sammen. Helt radikalt kan man også gå til værks, som i Li Mingweis værk, The Dining Project, hvor han oplevede sig selv som ensom på Yale University i USA. Og han efterlyste så mennesker, der ville spise sammen med ham, og dannede et koncept, som var en form for måltid, hvor han mødtes med fremmede personer en time, og delte mad og udvekslede tanker. Og hver gang var det på den samme tatami-måtte, hvor han så optog måltidet og filmede det, og så indgik det efterfølgende i værket. Og som besøgende på Trapholt, der kan man indlevere sit navn, og så kan man måske blive udtrukket til at være den person, der kommer til middag med Li Mingwei i maj 2018. Men alle os andre, vi kan også blive inspireret af den måde at tænke på. Behøver et måltid være, at man sidder omkring et bord og spiser? Kan det skæres på en anden måde, ligesom når man laver running dinner eller andre koncepter? Mad og identitet hænger uløseligt sammen. Munden er sprækken imellem mig og verden. Det her igennem omverdenen kommer ind i mig. Og i udstillingen har vi for eksempel værker af søsterne Raven, som arbejder med den anorektiske krop, og Iu Susiraja fra Finland, som arbejder med den overspisende krop. Vi har Dan Baninos Still Diets, som er en lang række fotografier af kendte menneskers diæter, og på den måde også madkontrol eller ikke-kontrol. Midt i udstillingen er der en stor plade og noget tyggegummi, som vi selv kan tygge og efterlade som små skulpturer på tandstikker. Og sidst i udstillingen vil Simon Brühl samle alt tyggegummiet til The Culling Globe, hvor alle museumsdeltageres DNA bliver samlet i en tyggegummiboble. Og senere vil samme globe blive banket flad og inkluderet i hendes verdensglobe fra alle hendes udstillinger med det her projekt. Hvad er natur? Hvad er naturligt? Ved vi, hvad natur er? Hvorfra kommer mad? Det er nogle spørgsmål, som kunstnere cirkulerer omkring. Hvilken forståelse for, hvor mad kommer fra, giver vi børn, når vi giver dem en bindingsværksbondegård i julegave? Tom Welschius, han har udviklet en legetøjsbondegård, som består af 2.000 grise og fældede træer og en rigtig stor produktion, som det er, som et bud på, hvordan den virkelige produktion af maden egentlig er. Hvad er natur? Hvornår er noget dødt? Helen Chadwick har med sin store værk Carcass, der troner midt i udstillingen, samlet kompost over en længere periode. Og kompost, altså affaldsprodukter fra vores madproduktion, er det dødt, eller bliver det i virkeligheden levende? Og det står som en stor boblende masse, hvor vi nærmest får en fornemmelse af, at det er levende. Vi består alle sammen af kød og blod, og vi har vores hud som en membran, der omslutter os og beskytter os mod verden. Og instinktivt, når vi ser råt kød i unormale situationer, så føler vi et vist ubehag.
Til dagligt har vi jo ikke noget problem med at gå ned i køledisken og hente en bøf, og så svide den på panden derhjemme. Men når vi ser John Isaacs kæmpe kube af kød med en rist ned i selve kødkanten svitset ind, så føler vi et ubehag, fordi vi også laver en sammenligning med vores egen kropslige størrelse og kuben. Eller når Jana Sterbak tager 55 bøffer og syr dem sammen, som om det var en kjole på en nærmest anorektisk kvinde på hendes fotografi, der føler vi pludselig en sammenstød imellem kvindens skrøbelighed og den rå virkelighed, nærmest det kødmarked, hun er en del af, som bliver illustreret i det her sådan, fotografi. Helt på spidsen bliver det sat af Dmitri Tikhalov fra Rusland, som har lavet en kæmpe fotoserie, hvor han har iklædt sine personer religiøse symboler og våben, som alt sammen er råt beklædt med kød. Som når projektilet sprænger vores hudmembran og bringer kødet og blodet frem som et resultat af religiøs fanatisme og våben, terror og krig. Bare ved at høre ordet mad, så begynder vores sanser at komme i gang med mundvand og lyst til at spise. Og mange kunstnere og designere tager fat i sanserne i sig selv. Den koreanske designer Jin-Hyun Ryon har udviklet spiseredskaber med udgangspunkt i, at både teksturen og farven og fladen på et spiseredskab er med til at skabe madoplevelsen. Hun har skabt spiseredskaber, som er ro, som er rillede, som er bløde, som er farvet i forskellige farver. Ud fra en idé om, at vi etablerer en synestetisk, det vil sige en sansemæssigt sammenhængende oplevelse, når vi spiser. Anna Galasio har etableret et fuldkomment rum, et helt rum malet i chokolade, hvor vi kan sidde indeni på en bænk, lukke øjnene og mærke, hvordan minderne de kommer tilbage fra tidspunkter, hvor vi har spist chokolade hos vores mormor, med vores elskede, alene måske. Alle de sanser bliver vækket i det sekund, vi dufter chokoladen inde i rummet Stroke. Gigantinstallationen Teardrops af Marie Vogelsang troner midt i salen, og her skal man være to for at kunne opleve værket. Den ene går ind under en stor rose af pipetter, og den anden står udenfor. Pipetterne er forbundet med snore, hvor man kan trække, og herpå står der et udsagn, som man ønsker at videreformidle til den, der står og skal modtage en dråbe oppe fra pipetten. Værket handler om kommunikation, følelser, sanser, tillid og en sanseoplevelse, hvor der indgår en kommunikation med en anden person i en helt ny konstellation. Fremtiden optager mange kunstnere og designere. Med en fremtid, hvor verdens befolkning på 30 år forventes at gå fra 7 til 9 milliarder mennesker, kan man også forudse, at den nuværende årlige kødproduktion på 1,5 milliarder kvæg vil stige. Og dermed vil vi få et øget kvælstofsudslip. Forskere arbejder ihærdigt på at fremstille metoder til celleproduceret kød i laboratorier, hvor man vil kunne erstatte 1,5 milliarder kvæg med 30.000 kvæg til at brødføde den nuværende befolkning. Designere arbejder med overvejelser omkring, hvad kød skal være, når vi kan celleproducere det. Behøver vi at udvikle bøffer, som de ligner dem, vi kender? Kunne man udvikle nye koncepter for, hvad kød er, ligesom man i sin tid udviklede en ny koncept for en bil, i stedet for bare at sætte motor på en hestevogn. Og i den forbindelse har Kurt von Mensfort i sit Next Nature Network i Holland kørt en lang række workshops, hvor designere har forsøgt at udvikle idéer til, hvad kød kunne være, nu hvor det kan være hvad som helst for et hvilket som helst dyr. Kan vi for eksempel udvikle kød, der kan strikkes, så man kan strikke en bøf til sin middagsmad? Chloe Roosevelt er med en amulet, hvor hun foreslår, at vi kan gro vores egen bøf. Vi kunne forbinde amuletten med vores blodbaner, så bøffen, der vokser ved 37 grader, det er jo samme form for celledeling, som når en kvinde
hun udvikler et barn i sin mave, vil man så kunne udvikle sin egen helt personlige bøf, påvirket af de personlige blodbaner, kredsløb og ens egen kropstemperatur. En anden form for proteinkilde kunne også være, at vi ligesom størstedelen af resten af klodens befolkning begynder at spise flere insekter. Mansour Urusana fra Togo har arbejdet på, hvordan vi kan gøre græshopper til en almindelig del af vores daglige forbrug. Og sammen med KitchenAid har Urusana udviklet en hjemmegræshoppemaskine, hvor man kan køre en løbende produktion til at brødføde sin familie. Kunstnere og designere viser os, hvilke brændende samfundsmæssige udfordringer mad berører. Og som besøgende så får vi både en selvindsigt i, hvor vi selv står, hvad vi selv mener er vigtigt, men også en idé om, hvordan vi selv kan handle i vores liv.